bag mig, men ja, I holder tæt. Har prøvet alt nu, så smerten, den er min bitch. Jeg kæmper mig igennem storm, selvom det er slidt. Går ikke for vidt, for det er sort, hvis du vidste. Mistede min dame, mistede min plan. Om at det skulle være mig og hende til de sene dage. Uden hende er jeg bare en misforstået rapper med en stram fortid, som ingen af jer andre fatter. Men selv mine drenge giver mig ansigt. Jeg gør det selv, så jeg ikke skal rode i en anden shit. Gå mod vejen, vejen er dækket af storm. Men hvis jeg kommer igen, bliver alt godt, så jeg går den. Kender du det, når man siger til sig selv, at man slår den? De siger, at lykken kommer til dig, hvem siger, at du får den? Har givet den blikke, siden jeg var 14. Dengang var jeg ikke skid, men nu siger de, han gjorde det. Jeg skal være hård, undvær de tår, der gør, jeg forstår.